Altså YouTube, det er The Pepper Gamers her. Og yes. Du ser på noget CSS. Med Benja. Og Kasper og Niklas. Ja, mand. Vores første video. Ej, er det? Det er virkelig også det. Jeg vil. Ja, han er. Og jeg havde en lang diskussion med ham lige før. Det ved jeg. Ja, men... det var det. Hvem er der? Nå, det er dig, Kasper. Ja, jeg skal lige have mit lille hus her. Hey, Nicky, eller Benja, skal vi ikke bytte? Bytte? Ja, du får... Jeg får rusher vi dem. Nej, ja, jeg vil beholde min autosniper. Nå, der er autosniper på grund af det. Nå, I her. Jeg går ned og bygger her. Se. Ses. Så stok igen. Jeg ved hvor de er henne. No shit, Sherlock. Åh, for helvede, solen er varm. No shit, Sherlock. Og for helvede, solen er varm. Sherlock. Sherlock. Ja. Øj. Jeg er tilbage, når vi kommer i live igen. Og vi er tilbage, men nu som terrorist. Jo, man kan sgu da. Så er det kamp, jeg ikke kan skyde ham. Jeg står og skyder fucking mange gange på ham. Pas på, Benja. Nicky, reload. Hvor kommer han fra? Kom så, bænder, for fanden. Dræb ham. Hvordan skulle han ellers komme ind? Ja, og der på stigen er jo. Godt. Ja, jeg sagde sgu, at han kommer ind til, da du har... Han har lige skudt mig, han hopper lige ned, mand. Jamen, hvor fuck skulle jeg vide det fra? Ja, jeg er jo lige til dig. Du står sgu Du og slager dig af, Niklas. Hvad snakker jeg om? Ja, men han kan ikke se noget, mand. Hold nu kæft, lad mig dog spille, som jeg vil, for fanden. Hvad står der nede i? Min finger. Hvad, Dre, var det dem, eller var det dig, der rushede? Hvem vil ikke have lidt sammen? Hør mig. Godt hæb. Okay, gay. Hvor kalder Per? Jeg sidder hernede i min chiller room. Der. Au! Slår du nederen? Mit jaller. Ja, det er jo Jalla boy. Jeg er nede i dit chiller room. Nå, det fik jeg en. Hvad så, Jakob? Din ven! Nej. Du skal da ikke fjerne chiller room. Nu har jeg en snipbror. Det er noget rigtig sjovt, jeg spørger bare. Nej. Hvad laver du? Hvem vil ikke have lidt god stærk?
Fuck, det her det er klammer, de bare sidder og laver det der. Gerne i det der, så jeg kan komme ud, mand. Man kan jo Hallo, man kan jo Jakob. ikke komme ud, mand. Fjern nu det lort, dit fucking svin. Hvad er det, der er i vejen? Nicky, hvad er det, der er i vejen? Jeg skal jo hele den her... Jeg spærrer, så man ikke kan komme op af det her fucking hul. Eller Åh, det var vist mig. Nå, Nej. Cool. det heroppe er ikke mig, hvis du kommer længere op. Hvad så, mand? I'm gonna rushing Hvad så, from din the lur? ground. Hallo, hvor er Jakob henne? Hvor er Jakob henne? Det er ham med din lur. Det er han, der for din lorteklæder. Ja, det er Jakob Lortebuks. Det er det, Det er Jakob Lortebuks. Hvor er det? Det er det der du vil have. Har han ikke Det fortalt er dig det det? du vil have. Han, det skal, vi skal nok... Vent, vi kommer. Homofobi. Han skal lige være inde først. Hvor er han henne? Ah! Ja, han er jo ikke inde. De får så mange Han er jo igen. Gør de det? Tving. Gider ikke gentage mig. Mikkel, Jeg gider skrev du ikke gentage mig selv. Mikkel, hvorfor har du skrevet det server? Det er længe siden. Yes. Jeg tror du skrev det, mand. Jeg tror du havde kortet herinde, mand. Nej, jeg spiller højhus. Kan du ikke ville filme? Jo, men ikke er ikke inde på den der server, jeg spiller højhus. Hvor du gamer. Og jeg filmer også lige nu, Benja. Hvad vil du filme herinde? Fordi jeg magter ikke at spille prop nu. Det er simpelthen for dårligt, det der. Sæt mig ikke. Det af. Det kilder alle lidt forkerte steder. Og lag. Jeg er tilbage, når runden starter. Og vi er tilbage igen. Nej. Ikke Jakob Lortebuk. Eller jo, det er det, men det er ikke den rigtige. Nu skal vi på det. Tag, Jelle her, tag. Ej. Kommer han ud til en kamp der er den lille... Jøj, mand. Hallo, ham der rusher ikke, Simon Rast. Fuck, han er dum. Så stopper han der på rundt. Og jeg er tilbage igen. Eller ved I godt? Jeg joinede Vi hører Kasper Vi hører og noget. Niklas og Benja. Åh, de er Mikkel, vildt kom godt. herhen. Mikkel. Hvor er du henne, når der er? Det bliver så godt. Hvordan fanden Prøv at kommer sætte det man der. ind? Hop op på stigen Mener der, du så det? hop ud over Prøv at kanten. sætte Faldskærmer. Kan du ikke lige hurtigt slette det? Skal du få noget bare? Er det også sådan, I vil have, at de andre skal komme herhen? Ja. Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan Kasper vil have dem til at komme ind. Det skal være sådan, for det er en god idé. Men jeg tror ikke, den registrerer det som om, der er Nej, en det er pænt.
Lemortito, takata, lemortito, lagala. Hey, hallo, Dre. Hvad hedder det nu? Tæller det, hvis det er, at de kan komme fra en sti og flyve herhen? Tæller det så også for at være anden gang? Ja. Okay, godt. Selvfølgelig gør det det. Nå, nej. Men altså, hvis I husk, eller hvis I... altså, jeg var nu med sidst med en gang, fordi midt der var et uheld, så... Ja, det er bare fordi, det er bedre ting. Er der en måde, vi kan komme ud af? Nej. Nå, det er også lige meget. Så kan du bare pace, eller kan jeg ikke få lov til at sætte en eller to props, så jeg lige kan Ja, pace så efter min der er det rigtig en. Jo, du kan få lov til at have en udgang... Aha. Okay, du kan få lov til at have den her prop hernede. Delete. Så kan du lige gå under her. Godt sportssted det her, der. Det er det faktisk. Men jeg kan bare vinde, når man ikke kan kigge op. Skal vi se her. 4, Ja, det er fint nok. Så kan man bare lige gå boom headshot. 3. Alright, Gitte. Så kører vi jo. Og det gode er, hvis du pacer en prop. Man kan ikke skyde gennem prop. Eller du pacer en prop. Det er nice. Det er nice nok. Hvad med det her over? Skal der ikke tage på herhen? Nå, nej, det er Nej. her, de skal komme ind. De skal jo også kunne komme ind, Morten. Hvad? Okay. Jeg prøver lige at se, om man kan komme ind. Boom, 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 boom. Det burde man godt kunne nu. Fuck, jeg faldt ned. Det var sgu ikke så det godt. Der er lige nogle stiger, du ved. Der er en V2, der skal være en vej op til dig. Kan du godt komme ind, Nicky? Nu kan jeg. Ja, men jeg Hvem skal rush? Hvem skal rush? Hvem skal rush? Se. Hvor? Hey, Don Vito, kan du huske mig, lille fed møgeunge? ned. Hvor kan vi skyde nogen henne? Nå, ben, Bare kom. Nå, Mikkel, jeg troede, at du gad. Hey, der er et lille hul herovre, hvor vi sidder og skyder. Okay, jeg aner det ikke. Tjek det. Meget lige nu. Hvor var det, dit hul var? Det er her lige oppe. Har Mikkel også fået en prop og kan pace? Mikkel, Nej, filmer du kom stadig? Mikkel, du skal Ja. ikke gå ind i dem. Mikkel, du kan se igennem den prop der, hvis det er. Jeg kan også se igennem her. Ja, det ved jeg, det er fordi, jeg lige... Jeg kigger bare lige, om de er der. Og så nogle bokse, sådan, så de ikke kan skyde igennem. Hvad fanden ligger der en død person der? Jeg ved ikke, det er en skygge i hvert fald. Hallo, der er lige gået en op. Der er ikke nogen oppe i tårnet mere. Var det Stray, der er gået op så? Ja, Tror jeg. der kommer en ned nu. Okay, buddy. Er du ikke på vores base, eller på vores team? Hey, kan du godt sidde Nu er der? jeg. Nu er jeg. Nej, flyt dig, Kasper. Jeg kan ikke se noget. Lord, du Ja, tager man kan ikke komme ind til det, der er Seaquest. Jo, man kan. Nå, Jo, det kan man man kan. Hjælp, jeg er stok. Ham der Dembo der, er han, eller hvad fanden hedder han? Demba, han er stadigvæk. Nej. Så. Jeg er stok. Jeg kunne sgu da ikke lige huske, hvad han hed. Hvor? I den der... Lord, hvor jeg ved sgu klam. ikke. Men det fik en. I den der fordyb. Nej, der kom en op fra Kasper. Ah, der var der. Tak. Nå, ham der. Ja, der er ikke nogen der anden, de er døde. Der var sgu lige en der. Er der ikke nogen herinde? Nej, de er døde. Hallo, du må ikke stoppe dig selv, vel? Ja, jeg er i gang med at finde ud af at få det fikset. Jeg kommer på jeres team, så skifter. Nå.
Vi stopper nu. YouTube. Moin. Tak fordi I gad så med. Husk at like og subscribe.